Panikken er ved at sprede sig herhjemme. Min mor, hun kommer til at passe hele hjemmet, mens vi rejser. Og lille bitte Fluffy, han er klar til at lege med hvem som helst. Ikke Fluffy? Taskerne er pakket, og så håber vi bare ikke, at der mangler noget som helst. Men vi triller afsted til lufthavnen. Sådan cirka. Nu? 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 Nu. Vi er i Amsterdam. Skal vi tage ud og så se, om vi kan finde noget spændende at lave, mens vi skal vente her i 7 timer? Jeg tror, vi skal finde ud af, hvordan busserne overhovedet virker rent faktisk. Tror du, vi kan nå at finde ud af det? De er lige bag ved os, så der er en sandsynlighed for det. Lad os prøve at hoppe på en bus. Vi er lige gået en tur ned ad gågaden. Ja. Hvad fandt vi? Alt muligt spændende. Cannabis. Ja. Masser af cannabis. Og dildoer. Og dildoer. Masser af dildoer. Det er lige vores by, det her. Er vi nu flytter af, ja. Det... Vi skal finde et eller andet sted at sidde, og jeg var faktisk ikke fan af den gade der, så gør jeg, at vi skal tilbage igen. Jamen, den var også lidt sådan... Det var sådan, du er lige skum. Ja, i den grad. Ej, jeg synes, vi skal finde en eller anden restaurant dernede af, og så ser vi ikke, mega mærkeligt, og de sidder der bare. Det er det mest sindssygt hele. De sidder bare på cykelstativet og på en lang stribe henover der. Ej, det er ligesom filmen med Disney. Det er bare på en stribe. I Amsterdam, og det har været en sindssyg tur. Det er så crazy. Og vi har set de vildeste ting, og det er virkelig really fedt. Og nu skal vi snart på fly. Så hvis du skulle beskrive Amsterdam med to ting, du lader mærke til, hvad skulle det så være? sex og hash. Så mangler vi bare alkohol og rock'n'roll, og så kører det hele ud af. Ja. Ja. Men jo, vi er på vej videre til Chengdu. Chengdu? Cheng? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Men det bliver spændende, og må ikke der er nogen, der siger det på et eller andet tidspunkt, så vi kan høre det. Vi har lige en lidt tid, der lige skal slås ihjel, en halvanden time. Men jeg tror, vores fødder de har brug for halvanden time også til at bare slappe af nu. Ja. Så det er sgu egentlig meget rart. Skatter, du har fundet noget. Hvad har du fundet? En dims. Må jeg se den? Hvad gør den dims? Jeg har vinduet med. Prøv lige at lyse her. Det lyser. Har du ødelagt den nu, skal jeg? Med mig, skal jeg? Du har pillet for meget. Så skat, du har fundet noget. Ja. Hvad har du fundet? Jeg har fundet noget sjovt. Noget teknologi. Et skatter. Man kan se film. Gratis. Det her det er slutningen af dag 1. Skal vi til Kina? Til Kina. Sidder på flyet. Alle mulige andre folk er også på vej herind. Det må man gerne, fordi vi ved ikke, hvor det ender henne. Men tak for dag 1. Det er en lang dag.
Så er der også lige nogle skøre fyre. Som vi lige mødte, som rigtig gerne lige vil sige noget til jer. Så den får I lov til at slutte af på her. Tak for i dag. Hello! Hey, subscribe! Over here! Like button over here! Leave a comment down there. Down there comment. Down below. Share on Facebook, Instagram, everything. Awesome, guys.